Hi YouTube, und für die Eikalange. Oh, so, wenn der Eikalange oder der Video erzählt, dann siehst du wie. Ja, so, let's start again, dann will ich das Gewehr nur. So, yeah. Ah, die war Ecke. Man, ja, da war nur er ist lieb. Aha, okay. Erste Folge. Meine erste. Okay. Also, ja, ich zeig mal, ob ich bin Vlog. Werde ich Schule, die Funktionsschule, die Distanzschule. Nein, das ist somebody. Das ist meine Alter. Der wird beginnen, Paul. Oh, yeah. Was der braucht den noch? Was der? Ja, los, der ist das Länderstar. Ja. Ja. Yes. Det var jeg ikke så meget lige nu. Jeg sidder på emu og snakker med verdens bedste. Og det er selvfølgelig verdens sødeste. Men nogle gange irriterende, Magnus. No hate. Men du er fandme dejlig, Magnus. Du er mine bedste venner. Og jeg håber virkelig aldrig, at jeg mister det her godt et par gange. Og også, at jeg mister helt den her gang. Se. Men det håber jeg ikke, jeg gør den her gang. For det ved jeg ikke klare, det betyder alt for mig. Men ja. Vi ses. No.